her bag mig ser I en plakat med alle kongerne og dronningerne i Danmarks historien. Og allernederst står Margrethe den anden. Men snart skal plakaten laves om, fordi på søndag får vi jo en konge. Det fejrer vi i vores kulturhus Not Far Away, Vestermøllevej 45 i Fjaltring, ved at vi åbner dørene kl. 7, fortsætter til 22.15 sammen med fjernsynskanalerne og viser hele begivenheden. Det koster ikke noget at komme forbi, man kan bare komme ind og ud, som man har lyst til at være lidt med, så vi kan opleve det i fællesskab, for Danmark er jo fællesskab. Der er mulighed for at købe et lille arrangement midt på dagen, en frokost med kongens yndlingsret efter sigende, som er and med kantareller, og dronningens yndlingskage efter sigende, som skal være medaljongen. Den bliver pyntet lidt eksklusiv af i Daisy-ånd, vil vi sige. Køber I madarrangementet, skal I lige forbi hjemmesiden notfaraway.dk og få jeres madbillet. Det skal forudbestilles. Men kommer I bare forbi, så bliver der også mulighed for at købe et rundstykke om morgenen, og et glas bobler, og lidt dagen igennem, og selvfølgelig også lidt let aftensmad. Så vi håber, I kommer forbi, fordi vi har også lige blevet ringet op af Danmarks Radio, som rigtig gerne vil komme og se, hvordan vi i Nordvestjylland fejrer tronskiftet. Men det kræver jo ligesom, at I kommer, hvis de skal have lyst til at komme. Så håber, at I lige skriver til os, eller giver os thumbs up, at I kommer, så vi kan sige til Danmarks Radio, at der kommer nogen. Og det er ikke sådan, at hvis I ikke har besluttet det på forhånd, men på søndag har lyst, så kommer I også bare alligevel. Håber, at vi ses. Lad os rykke sammen i fællesskab omkring og give en god afsked til vores kære dronning, og ønske vores nye konge al held og lykke.